Her prøver vi at vise differentialkoefficienten af en potens, altså hvordan vi differentierer et udtryk som fx lige med x i n-te på n af et naturligt tal, altså 1, 2, 3, 4 og op efter. Og hvis vi differentierer den, jamen så får vi n gang x i n minus 1. Det vil jeg vise ved at lade n starte med at være 1, så løbe op efter. Vi starter med at kigge på funktionen fx lige med x i n-te. Det er en potensfunktion. Og hvis vi lader n være lige med 1, ja, så har vi et førstegradspolynomium. Så er sådan her, fx bliver så lige med x i første, som bare er det samme som x. Så påstår vores sætning heroppe, at så bliver f mærke af x lige med 1 gange, altså vi hæver eksponenten ned foran. Så trækker vi 1 fra op i eksponenten, så får vi 1 gange x i 0. Og alt hvad vi sætter i 0 giver 1, så ud af det kommer der bare et 1-tal. Det er ret hurtigt at vise, for hvis vi tegner et koordinatsystem, og vi deri tegner vores funktion fx lige med x, så kan vi se, at væksthastigheden, eller hældningen på en vilkårlig tangent i et eller andet punkt, hele tiden er det samme som hældningskoefficienten, nemlig 1. Så ret hurtigt har vi vist, at differentialkoefficienten den er 1, når n er lige med 1. Så den var god nok. Så kunne vi prøve at kigge på, hvad nu hvis n er lige med 2. Så har vi et andet gradspolynomium. Det vil sige, at vi har fx lige med x i anden. Og dermed så siger sætningen, at f mærke x skal være lige med 2 gange, så eksponenten ned foran, x i 2 minus 1, som er det samme som 2 gange x i første, som igen bare skrives som 2 gange x. Hertil der bruger vi vores kredsringsregel, viden om sekant kontra tangent ved væksthastighed. Vi opstiller differenskoefficienten, som er fx 0 plus delta x minus fx 0, og det hele divideret med delta x. Og det gør vi ved at tage alt, hvad der står herinde i parentesen, og sætte ind på x's plads i fx. Dermed tager vi x0 plus delta x og sætter ind her. Så får vi x0 plus delta x i anden. Bagefter så tager vi minus fx0, altså tager x0 og sætter ind på x's plads. Så får vi minus x0 i anden. Nu reducerer vi lidt på udtryk, hvis vi bruger kvadratsætningen på den her bandit her. Og det bliver til kvadratet på første led plus det dobbelte produkt plus kvadratet på anden led. Så til sidst selvfølgelig minus x0 i anden. Vi kan se, at x0 i anden og minus x0 i anden, de ophæver hinanden. Bage står der 2 gange x0 gange delta x plus delta x i anden. Og her selvfølgelig det hele tiden divideret med delta x. Og her kan vi se, at der er et delta x, der går igen i de to led. Så det kan vi faktorisere udenfor. Eller vi kunne bruge en brøkregneregel, der siger, at vi kan dividere en flerleds størrelse med et tal, ved at dividere hvert led med tallet. Jeg vælger at trække delta x uden for en parentes. Så står der 2x0 plus delta x ind i parentesen. Og så bagefter så forkorter jeg brøkken med delta x, og tilbage så har vi 2 gange x0 plus delta x. Trin 3 er så at lade delta x gå mod 0. Det er der, hvor differenskoefficienten så nærmer sig differentialkoefficienten. Og der kan vi se, at når delta x heroppe i det her udtryk går mod 0, så nærmer hele det her udtryk sig 2 gange x0. Så differenskoefficienten vil gå imod 2 gange x0, og delta x går mod 0. Altså vores grænseværdi, vores differentialkoefficient, som er f mærke x0, vil være 2 gange x0. Så vil vise, at det også passer, det vi påstod på n lige med 2. Og sådan kunne vi jo blive ved. Nu kunne vi lige prøve at tage kort n lige med 3, men der er faktisk sådan en fast rytme, som denne her tæller, den ændrer sig i. Det kan vi se på om lidt. Vi kigger på, når n er 3, det vil sige, at vi har fx lige med x i tredje, og differentialkoefficienten skulle så give 3 gange x i anden, eller den differentierede funktion giver 3x i anden. Differenskoefficienten opstilles fx0 plus delta x minus fx0 divideret med delta x. Vi tager alle i parentesen og sætter ind på x plads. Det vil sige, at vi gør det samme, som vi gjorde før. Nu ganger vi tre parenteser sammen, for x0 plus delta x i tredje, det er bare det samme som det, vi har regnet ud ovenover. Jeg har bare genbrugt udtrykket, det kan vi hente ovenover. Så ganget med yderligere en x0 plus delta x, så får vi følgende i tælleren. Og når vi samler lidt sammen på det, så kommer der til at stå x0 i tredje plus 3x0 i anden gang delta x plus 3x0 gang delta x i anden plus delta x i tredje minus x0 i tredje, og det hele divideret med delta x. Vi ser igen x0 i tredje og minus x0 i tredje gå ud med hinanden. Tilbage står der følgende, som jeg kan se, at alle indeholder minimum et led med delta x. Jeg faktoriserer delta x udenfor, og inde i parentesen her står der nu 3x0 i anden plus 3x0 gange delta x plus delta x i anden. Så når jeg faktisk eller forkorter hele brøkken med delta x, så står der det her tilbage. Så lader jeg igen delta x gå mod 0, og så kan vi se, at hele det udtryk, der står her,
bare vil nærme sig 3x0 i anden, fordi det her led vil stille og roligt gå mod 0, og det her går meget hurtigt mod 0. Så differenskoefficienten går imod 3 gange x0 i anden for delta x gående mod 0, altså vores grænseværdi af vores differentialkoefficient, mærke x0 er lige med 3 gange x0 i anden. Så den passer altså stadigvæk. Men læg mærke til, hvad der sker her i tælleren. Den vi har her, som hedder x0 plus delta x i tredje, har en fast opbygning, hvor vi kan se, at den første del af ledet her hedder x0 i tredje, næste hedder x0 i anden, så hedder den x0 i første. Og herovre kunne der i princippet have stået x0 i nulte. Det her hører jo til den sidste her, så den gemmer vi lige lidt væk. Men hvis vi kigger på den her, så ændrer den sig hele tiden på en fast måde. Når vi ligesom har opbygningen af den, tilsvarende kan vi se, at delta x starter herover med at være delta x i 0, så en delta x i første, delta x i anden, delta x i tredje. Så der må være en eller anden fast opbygning af det. Det kan vi også se op i, hvor n var lige med 2. Og det er faktisk, at hvis vi kigger på hele tælleren samlet, så vil den udvikle sig på følgende måde. Den første led vil hedde x0 i n'te. Det er den her. Så vil der komme et led, som har en eller anden konstant stående her, gange x0 i n minus 1 gange delta x. Så vil der komme et led, som har endnu en konstant, gange x0 i n minus 2 gange delta x i anden. Det kan mærke til, at nu stiger delta x med 1 hele vejen ned igennem, indtil vi havner hernede på delta x i n'te. Og det hele skal så fratrækkes, ligesom der sker herop, x0 i n'te. Så det, der kommer til at ske, hvis vi tager et n'tegradsvolumen, eller et n'tegrads potens her, det er, at sidste led heroppe fra den her, stadigvæk vil hedde den første. Det første led her er det eneste led, hvor der eksisterer et delta x. De andre indeholder flere delta x'er. Så når vi i det sidste trin her faktoriserer delta x ud, og det har vi gjort i alle vores beviser for n, jamen så til sidst, når vi forkorter, så vil det eneste led, som ikke har noget delta x tilbage i sig, det vil være det her. Læg mærke til herover, hvis vi dividerer med delta x, så er der 1 tilbage, så er der 2 tilbage, og så videre og så videre. Så når vi til allersidst lader delta x gå mod 0, så er det her det eneste led, som ikke har et delta x, og dermed så er det det eneste led, der bliver tilbage, og dermed også bliver vores differentialkoefficient. Så hvis vi bare kunne vise, at det a her er det samme som n, så er vi færdige. Vi kan se, at i de tilfælde, vi har det heroppe, der var det tilfældet. Det var det også med 2. Dertil der kan vi bruge Pascals trekant. Og Pascals trekant er nemt bygget op. Vi starter med et ettal. Så lægger vi de her to sammen, det giver 1. Vi lægger de her to tal sammen, giver 1. De her to giver 1. De to der til sammen giver 2. De to giver 1, og så videre ned igennem. Og der kan vi se her, hvis vi kigger på n lige med 3, som er den række, vi har her. Så hvis vi følger den opbygning, som jeg snakkede om tidligere med x0 i tredje gange delta x i 0, x0 i anden gange delta x osv., så er det koefficienterne, der står her. 1, 3, 3 og 1. Lad os lige blive op og se, om ikke det passede. Den vi havde heroppe, står nemlig heroppe. Og der kan vi se, at det, der kommer ud af det, når vi tager x0 plus delta x i tredje, det er netop 1 gange x0 i tredje delta x i 0, plus 3 x0 i anden delta x, plus 3 x0 delta x anden, plus delta x i 3. Altså et ettal her foran. Og det er de samme som de koefficienter, der står her. Så hele den række her, det bliver min a-værdi. Og der kan jeg se, at den følger bare, hvis n er lige med 2, så står der 2. Hvis n er lige med 3, så står der 3. Så hvis n er lige med n, så må der komme til at stå n. Så når vi lader delta x gå mod 0 til sidst, så vil alle andre led ud over n gange x0 i n minus 1 forsvinde, de vil gå mod 0, og tilbage står der vores grænse, fordi vores differentialkoefficient, så netop er n gange x0 i n minus 1. Dermed der har jeg bevist, at hvis vi differentierer en potens x i n'te, så får vi, når vi differentierer, n gange x i n minus 1. God fornøjelse.